Her er Heidi. Heidi samler på hønseringe. Heidi keder sig. Men nu er det slut med at kede sig. Giver dig magtspillet. 25 års skandaler i dansk politik samlet i et spil. Mød blandt andet blodige Brita, Jeppe Pilfinger, Røde Ole, Per Kristi, 3 gange Mogens og Lars Snapselykke. Køb